Aja, du har haft din allerførste prøve til Dansk Melodi Grand Prix. Hvordan gik det? Det var spændende, og ja, jeg glæder mig rigtig meget. Nu kan jeg for første gang faktisk lige mærke den der lille kildren i maven. Ja, den positive kildren i maven. Så. Og du har jo skulle gå og holde det meget hemmeligt, at du faktisk skal være med i Dansk Melodi Grand Prix. Har det været svært? Mega svært. Mega svært. Og jeg glæder mig helt vildt meget til, at jeg bare kan stille mig op på toppen af Rådhuspladsen og skrige det ud til. Ej. Ja. Jo, det har det. Og det her med at være med i Melodi Grand Prix, hvad betyder det egentlig for dig? Ja, det er jo en kæmpe oplevelse, som jeg på ingen måde kan sige nej til. Og jeg glæder mig rigtig meget til at være en del af det. Og håber på, at, at jeg kan suge hver eneste sekund til mig, og det er jo fra nu af, det starter jo nu, er jo gået i gang på en eller anden måde, så det er jo ikke kun på aftenen, men hver nu, kan man sige, hver nuet. Og du er jo blevet håndplukket af de der sangskrivere til at synge deres nummer Best Thing I Got. Mm. Lad dem gå rundt i baggrunden. Ah. hvordan gik det til, at du skulle være med, og de valgte dig? Ja, men det er sådan, at John og jeg, vi for temmelig mange år tilbage skrev lidt sammen. Og så ringede han til mig, og jeg troede egentlig bare, han lige ville sige hej, ikke også, John? Jeg troede bare lige, du ville sige hej, og så kunne jeg godt regne ud, at vi var nået sådan 30 sekunder ind i samtalen, og John han ringer sgu med et formål. Og så var det, at spørgsmålet det kom, om jeg måske kunne tænke mig at være med i Melodi Grand Prix, og det var overraskende. Og jeg hørte nummeret, og jeg faldt for det faktisk lige med det samme, så det var et stort joj af. Ja, hvad var egentlig dit første indtryk, da du hørte det? Best Thing I Got? Jamen, altså, jeg synes, at det er en glad sang. Og jeg føler nærmest, det er skrevet til mig. Sådan har jeg det med det nummer. Jeg kan rigtig godt lide det. Ja, jeg synes, det er en glad sang. Og det er det, der taler til mig i det nummer. Og 21. januar, der går det løs på scenen i Gigantium. Hvad ligger der forud af forberedelser frem mod det store show? Jamen altså, der er jo outfit og alle sådan nogle ting, der skal på plads, koreografi, og så skal der bare øves, og så skal der jo et også øves. Ja. Og hvad skal folk forvente, når du indtager scenen og skal synge det her nummer? Jo, men de skal forvente. Der ligger faktisk en lille overraskelse eller en lille gimmick, som jeg ikke kan afsløre, synes jeg. Jeg synes, det er, der kommer til at ske en lille ting, som nu kender jeg jo til den, og jeg blev selv overrasket, da jeg fik det at vide. Ikke? Så jeg glæder mig til at dele den med jer også.